Det er 1350. Det er simpelthen ikke lækkert at køre 1300 km. En weekend kan man lækkert køre rundt på Sjælland 1300 km for 200 kroner hver. Det kan man gøre i sådan en her. Hvis den kører 17-18 km, hvis den kan køre 17-18 km på literen. Og 6 mennesker smidt 200 kroner hver. Så kan man altså køre rundt en hel weekend over 1000 km på Sjælland. Det er jo, det er rundt, det ved jeg ikke, der er langt. Altså det vil sige, altså bare for 100 kroner kan du køre helt vildt langt, ja. Altså selv hvis du skal til to gange til Lolland, to gange 200 km, så du siger 6 gange 100 kroner. Så det er 600 kroner divideret med 16 kroner liter. Det er 37 liter, 37 liter diesel. 37 gange 18. Ja, det er 650 km. Så man kører 600 km. Man kører 600 km bare smed 100 kroner hver. Hvis 6 mennesker smider 100 kroner hver, den kan køre 17-18 km liter. Så man kører 600 km i sådan en. Der er altså nogen, der kører endnu længere. Så den kører også 24-7 og for 2013. Den er fortolkelig med den laster, det er altså næsten det er forskelligt fra år til år, hvad de laster. Det er en 1,5 liters, og det er også, det er sådan 1,5 liters turbo diesel, 110 hestes. Det er den samme der. Så den laster lige pludselig 723 kilo. Og den er på 2013, og der skal man ind. Ja, det er også noget andet, det er jo en Grand Scenic, jo. Det er den anden også. Og det kan man søge om, man kan søge på Wikipedia, rigtig god, fordi det kan være, at der har været en facelift. Og så den forkerte en, jeg har Grand Scenic 3. Hvad der er, jeg roer rundt nu, jeg kom til at... Jeg lukker forkerte en. Lad os lukke den. Nej, man kan søge på Wikipedia. Er der sikkert den artikel? Lige ryk historie på Tesla og Tesla Model Y-S. Der var noget Scenic. Så er der Grand Scenic er lavet til indtil 2022. Så kan man læse, det er første generations, og så facelift. I første generation, den er rigtig god, fordi man kan læse alt muligt om det. 3. generation 2009. Så bare det, den er fra 12.
Den er fra 11. 8, 11. Den er fra 13, 2013. Så bliver det bliver den er så facelift i 2012, tredje generation. Facelift i 2012. Og så er der en anden facelift. Ja, i marts 2013. Med nyt interiør, så det er sådan en fra marts, altså 3.13. Så det er sådan ting, der er meget god at vide. Den er fra, ja, den er fra 5.13, så det er nok en anden facelift. Men det er jo noget, hvornår den er registreret, så det er ikke sikkert, der er det. Det er ikke sikkert, der er det. Det kan godt være, at den er fra februar. Det kan godt være, at den er fra januar, februar og først er registreret i 2003. Så det kunne godt være sådan en. Det var så lidt bedre at købe en, der er for eksempel fra 2014. Se, så er der en fjerde generation, 2016. Så der er sådan en Grand Scenic 2016, ikke? Så der er en 4. generation 2016, så det kunne spørge, som jeg lige købe en, der er på 2015, så kan man lige købe en, give lidt ekstra penge. Så den er fra anden måned 2000, lige i marts i 3.13, så er der den der anden facelift. Så det er så det sidste måned før. Så den er fra 12.13, den her. Så den er nok sådan anden, den der tredje generation, anden facelift. Så nok bedre at købe sådan en der, fordi så er man så sikker på, at der er sådan en facelift. Se, den laster også de der 723. F13, og den er fra 12.13. Så den er 10 år gammel. Men der er sådan en Tesla også. Sådan en Tesla Model S er også 10 år gammel. Det er jo ligesom med veteranbiler, det går an på, hvem der har haft den, og hvordan den var ligeholdt. Den kan sagtens være nærmest som ny. Det kan godt være super god stand, selvom den er 10 år gammel. Hvis den har stået i garage og blevet ligeholdt og pusset og sådan. Det kan sagtens være super flot, selvom den er 10-15 år gammel, hvis den er blevet stået i i garage, opvarmet garage, stået ordentligt. Så det er 60.000, så det er jo så til at overkomme. Det er 1.300 kroner om måneden i 65 år eller så. Og så mindre, hvis man lægger udbetaling, det er så 10.000 i udbetaling, og så loven 50.000.
Så der er sådan en Grand Scenic, Renault Grand Scenic, der kører 24,4 med sådan 1,5 liters turbodiesel, 110 heste der. Og laster 700 kilo, så det, den er ikke tosset, den der. Så lad os lukke den der ned. Grand Scenic, så Picasso'en, så den kører kun 18,9. Altså 18,9 i forhold til 24. Så er der altså lige pludselig, der er stor forskel. Der er altså også fra de der S-Max. Kører 18,9. Og S-Max'en kører 17. Men altså, den laster altså også 900 kilo, den her 900, det er den personbil, der kan laste allermest nærmest. Der er en anden, jeg kan ikke huske, der er en Audi, der kan laste 1000 kilo eller sådan. Der er en Audi, der kan laste mere. Men den koster altså også, se den kører, ja, det er heller ikke, det er en Picasso. Det er ikke nogen Grand, det er en, skal være en Grand Picasso. Der er også en Chevrolet Grand et eller andet. Så den er fra 14. Grand Scenic fra 12-14. Kører 275. Lad os se hvad den kan laste. Så der er altså forskel. Så den laster stadig 723. Så skal vi lægge, ikke lægge, lukke. Nu lige lukke den anden der. Så den er 10 år gammel sådan en. Den kan man rejse billigt i 6 mennesker, sagt. Man kan også smide 200 kroner hver benzin. Man kan også sidde og sove i bilen også. Altså 2 mennesker, 6 mennesker tager på weekendtur for at lave video på sådan en YouTuber-bil. Hvor 6 mennesker tager afsted for at hygge og grille og lave bål og sove og sådan. Kan man tage 2 telte. Man kan også have sådan et tagtelt. Man kan sådan et tagtelt, hvor 2-3 mennesker kan sove i. Så to, altså hvis sæderne kan ligge sådan, så kan der kan ligge 2 og sove bag i. Og så kan der sidde 2 og sove oppe på førersiden, og så kan der ligge 2 oven på taget og sove også. Altså de 2 der sidder, de skal holde vagt, og så 2 der ligger og sover bag i. Og 2-3 kan ligge og sove op på taget. Og så er der en, der skal sidde og holde vagt. Så er der en, der skal sidde i førersædet og holde vagt. Så er det bedre. Der er ikke noget tagtæk på det, så man kan ikke starte motoren og bare køre, når der folk ligger og sover op på taget. Så man kan godt ligge og sove lidt sådan en times tid eller to. Man kan godt holde på en resteplads og sige, okay, nu holder vi mål alle sammen. Nu skal vi sove og slappe af næste 3 timer. Og lige sove på timer der. Og jeg tror, der var sådan en Grand Picasso, der kører 25,0.
Se, den er fra 2015, ikke? Samme motor, den. Og den er meget lavere kilometer. Renault Scenic, nej, det skal være en Grand selvfølgelig. Det skal være en Grand Scenic. Så det er meget godt, den der Grand Scenic, Renault Grand Scenic 3, 1,5 liters diesel her. Den kører langt. Nej, der har vi ikke den der. Den der, men det er så en C4 Picasso. Skal være en Grand. Så den kører 26 km liter, men jeg tror kun den der, der er ikke 7 sæder den der. Jeg tror kun der er 5 sæder i. Så tænk på, hvor laver de 10 bæller af instrumentbrættet. Det er nok skærmen, man skal se, jeg ved ikke, hvor det gør, men det gør det. 10 billeder, instrumentbrætter, der er det der. Det er ikke sikkert, der er sæder der. Der er 5 sæder i. Det trækker 400 kilo, det er nok til en trailer. Og så laster den ikke særlig godt, men det laster 1500 kilo. Det er ikke særlig godt, så det er heller ikke dårligt. Så er der også de der Balenco. Der er også nogle af dem med 7 sæder i. To, fem. Se, der er meget plads. Man kan sagtens sidde bag der. Man kan sidde og lave mad på sin madras. Vi ser, den kører også langt på literen, så den trækker 1300 kilo. Så den der står også fint, over 700 kilo. Så den er så kun, den er 5 sæder. Til gengæld er den nok, den er meget rummelig. Så man kan have 7 sæder. Man kan også få Balenco, der er Balenco med 7. Så der er en Grand Picasso, 25,6 km, 7 sæder, 1,6, men der er lige det med, at den så bare laster sygt dårligt. Man skulle måske laste 600 kilo, så kan der sidde 6 i. Det er det, der er ikke rigtigt. Den er svært, den er nede under 550. Jeg har kigget på dem så mange gange, jo. Men den trækker rigtig godt. Men der kan sidde 5 i. 5 kan der sidde med sådan en 10 kilos task.
kører langt på literen, så lige gennem den. Så man men den laster ikke særlig godt, men lige gemmer den lige. Den laster ikke særlig godt, desværre. Den laster 200 km, den her. Så den lader den op. Kører 25. Så den lader lige pludselig 645. Den er fra 514. Så der er altså ikke dæk til at finde ud af det. Den kan ikke finde ud af det der, fordi... Og den er på 2.10. Og det er jo en helt anden, ikke? Nej, det var den der kørt 25, og den anden kørt 25.4. Jeg er ved at være træt, jeg tror jeg blander det hele rundt nu, jeg rykker rundt. Nej, det er den der kører 25.6. Den kører 25.6. Og den er fra 11.16. Og laster kun 560. Den der kører 25 og fra 5.14. Og laster nok godt køre 6 mennesker den her. Den laster op, eller kører 25. Du kan godt sidde 6 mennesker den her. Og du kører helt, hvis du kører 18 km literen sådan en, vil du kunne køre helt vildt langt jo. Altså hvis du kører 18, så kan du se 200 kroner hver, 200 6 mennesker smider 200. Det er 1200 divideret med 16 kroner literen. Det er 75 liter diesel gange 18 km literen. Det er 1350. Så man kan altså køre måske 1200-1300 km der. 6 mennesker kan ligge og køre rundt 1200-1300 km. For 200 kroner hver. Og så sove i bilen også. Og så giver jeg så det inklusive ris. Så giver jeg risen og te og kaffe. Te og kaffe og gratis vand. Og cola også. Cola og 6 kroner liter her nok også. Ej, så kan man have nogle billige cola med noget vand og så. Og så kan man så koge ris. På ris med noget chili con carne eller andet. Og så nogle par pakker og toastbrød. Man kan have toastbrød med til lidt andet syltetøj eller man kan noget. kilo, men den er altså bedre den der. Og den laster 550. Så jeg kan godt lige have den åben alligevel. Den laster så, og den der kan man ikke gøre med 6. Den der laster over 700. Så den her vil være bedre. Selvom den kører lidt kortere, så er den altså bedre til 6 mennesker den her. Og så er der den der S-Max. S-Max kan du sidde 7 i. Den kører sådan meget kortere. Den kører måske kun 12 km liter eller sådan noget.
gengæld, der kan sidde syv i sådan en. Jamen det kan der også i den anden, der kan også sidde syv. Der kan også sidde syv i den her. Den kan jo bære 700 og... Syv, du kan også godt sidde syv boksene, kan du også godt, så skal du så, men det er sådan der bliver lidt, der er syv boksene smider 200 hver, 7 gange 200, det er 1400, de vil der 16 kroner liter, det er 87 liter gange 18 km liter, det er 1500, omkring 1500 km. Hvis syv mennesker smider 200 watt, kan man køre 1500 km den her. Det er altså, hvis nu man bor i Jylland, det er altså den ene ende af Jylland til den anden. På en weekend for 200 kroner watt. Og hvis du kører 18, omkring 17-18 km på literen. 16 kroner for diesel. Så kan man køre fra Aalborg til, til Hamburg. Man kører ned gennem Aalborg og fra Nordjylland ned til Hamburg og tilbage igen. På 200 kroner hver. Så jeg kan lave sådan en, jeg kan lave sådan en fra Jomfru Anegade i Aalborg. Jeg kan lave sådan en weekendudflugt. Ikke udflugt. Jeg kan lave sådan en weekendudflugt fra Jomfru Anegade til Hamburg. Eller til Flensborg. Flensborg må jo være, at man kører for langt ned. Alle mulige fulde mennesker, så kan de gå hjem over grænsen. Nej, fra Jomfru Anegade til Flensborg. Sådan en indkøbstur. Hvor man giver 200 kroner værd til benzin, og det er så inklusive mad og drik og vand og cola og kaffe og te og ris, chili con carne og så. Så jeg vil godt have sådan en minibus. Så hvis man kunne få sådan en minibus, der kunne sidde 10 mennesker i og køre 20 km liter, så kan man altså køre helt vildt billigt. Så kunne sidde 10 mennesker smider 200 kroner hver. Så den er fra 11-13. Det er der fra 5-14. Så det er den der kører 25-6. Men hvis den kun laster 550 kilo, så duer det altså ikke til 7 mennesker. Der er det, den der 550 kilo. Den kører 25-6, men det er ikke sikkert, at der er 7 sæder i sådan en.